så stikker sådan en hånd i munden, hvor der er noget chili på. Så lærer han da det. Jeg tror altså, han synes, det er sjovt. Hvor du har det sammen? Ja. Fordi så har du fået ham og holder ham, og så putter han chili i munden og tænker... Det var mor. Det var hende, den onde mor. Er du færdig med din burger? Var den god? Så ikke det helt, du har spist opgave. Hov, hov, det er min telefon. Du skal nok... Det var lige ved at gå galt. Ja, det er gluten. Det må du ikke få. Nej. Så får du... Så får du allergi. Nej, for det er godt. Det er rigtig godt. Bøkkergrød. Skal du have taget fingrene? Filmer du? Nej, nej. Jeg filmer overhovedet ikke. Du har utrolig meget tillid til andre folk.